så stiller du bare spørgsmål, indtil du er tilfreds med den måde, du fik dem afviklet på. Og så tager du næste spørgsmål, så klipper du bare, når du kommer hjem. Ja, ja. Jo. Og så bliver jeg haft et klapbræt nu. Værsgo. Goddag og velkommen tilbage til Stole Nyhederne. Jeg er Kasper Martinus, jeres vært, og min gæst er Oliver Christensen. Oliver, vi sidder på de to nye stole her, Stol X Plus Extended. Den har den her flotte sorte farve. Hvad synes du om den? Du havde jo en del brok med den sidste gang, vi snakkede. Hvad med Stol X Plus? Synes du ikke, den er dejlig? Jo, den er rigtig. Men ikke så god som den der, eller hvad? Jo. Gør du nu forskel på dem? Nej. Er det bare fordi, at Stol X Plus kun kommer i en sort model? Er det derfor? Bare. Er det racisme, vi ser her? Altså, det var ikke sådan ondt sagt til sidste gang, men altså, jeg kan godt lide sort. Kan du godt, nu kan du lige pludselig godt lide sort. Ja. Man må godt ændre mening. Vi har jo opgraderet vores studie her, Oliver, og hvad synes du egentlig om det her studie, hvis du bare lige sådan skulle sige det? Skulle ikke snakke på stole? Ja, det her er jo et stole-studie, Oliver. Det har også noget med stole at gøre. Okay. Jeg synes, det er flot. Flot? Dejligt. Den bedste. Bare stole! Kunne vi putte nogle flere tillægsord på, Oliver? Hvad? Meget flot. Nogen vil sige det måske sådan chokerende flot, eller uforståeligt flot. Ja. Så putter du bare meget på. Det fanger jeg altså ikke lige helt, Oliver. Ja. Men det var jo egentlig ikke derfor, vi er her for at snakke om det her. Vi skal snakke om de her stole her. Og de her stole, de er en del af den nye serie, som hedder African Edition. Ja. Hvor det simpelthen er afrikanske læder, vi har her. Meget høj kvalitet. Du har jo selv været i Afrika i dine yngre dage, Oliver. Hvordan var det der? Jeg har ikke været der. Har du ikke været i Afrika? Nej. Hvad vil du så kende det store land lige under Spanien? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke god til geografi. Det kan jeg godt mærke. Nå, du har ikke været i Afrika. Så var det den anden, Oliver. Så var det Catalonien, du var i. Hvordan var det der? Hvad er det? Hvor har du overhovedet været henne, Oliver? Fyn. Men det er faktisk også fint nok, fordi at bunden af de her stole, de er faktisk smedet på Fyn. Du er jo faktisk født og opvokset i Fyn, Oliver. Ja. Jo, du er så, Oliver. Okay. Ja. Og Fyn er jo meget kendt for de her, den her store kaffeproduktion, de har. Så er du sådan god til at lave kaffe, tænker du? Ja. Ja. Nej. Hvad? Nej. Nej. Nej, det er du nemlig ikke, Oliver. Nej. Fordi at din branche, den døde jo for mange år siden. Hvor stort et tab har det været for dig egentlig, Oliver? Det ved jeg ikke. Jeg har jo hørt noget om, at der har været lidt noget deprimation, og du har været inde på den lukkede, og... Nej, det. Det har du glemt. At du har været inde på den lukkede i 30 år. Nej, det vidste jeg ikke. Du er da helt væk. Jeg tror, jeg tror ikke, det er mig, du taler om. Jeg tror, det er en anden. Det er jeg er ret sikker på, at det er dig. Du er Oliver Christensen. Nå, okay. Jeg tror, vi siger tak for i dag.